I gepardanlægget har der ikke været flere parringsforsøg. Men nu har hundgeparden Etosha igen rejst sig efter et langt hvil. Og nu er de faktisk begyndt at gå, og det der er helt typisk at se her, det er, at Etosha, hun begynder at gå ned i bagpartiet, altså gå ned i benene, det er et godt tegn, selvom hun så når at smide sig og lige fortæller Odin, at nu skal han altså holde sig på afstand. Og det respekterer ham, og det er rigtig, rigtig vigtigt hos geparderne her, at hannerne respekterer, når hunderne viser at, eller afviser dem i princippet. Men hun triller ligesom bare rundt på ryggen. Han er så sød og pæn en herre, så han lader pigerne bestemme her, og det er ret vigtigt. Men selvfølgelig skulle det helst ende med, at han på et eller andet tidspunkt rigtig får fat i nakken og får sagt, okay, Etosha, så er det nu. Men det kan altså tage, rigtig, rigtig mange timer, det her, hvor der kører et spil, hvor hundgeparden hele tiden ligger foran handen og begynder at rulle sig. Som sådan en blanding af at være interesseret og være lidt nonchalant, fortæller hende, at han er på, men han er godt klar over, at hun skal have lov at spille det der skuespil. Kvinder skal have lov at være kostbare en gang imellem. Så nu sker det. Nu har Odin faktisk fået et rigtig godt greb i nakken på Etosha her, og man kan se, at han har fået lov at parre hende. Og det, der er vigtigt nu, det er, at hun giver ham tid til at parre sig ordentligt. Og det, der er vigtigt for Odin, det er at virkelig holde et godt tag i nakken på Etosha. Fordi gør han ikke det, så vender hun lige rundt, og så siger det bare smask, Karl, og så får han alle klør 5 lige op i ansigtet. Og der ved han godt, at han skal passe på nu. Han er jo altså en herre, der har prøvet det før. Og han tager lige et ekstra greb i nakken på hende der. Så, og det her, det kan altså, det kan køre over de næste 2-3 dage, så længe at Etosha, hun er i brunst, og de får faktisk lov til at være sammen i de her dage. Så fortæller hun ham, nu er det godt, Marker. Men hun fortæller ham alligevel, at hun er med på noget mere, fordi hun ligger igen og ruller sig og viser sin interesse for ham som hengepart. Så det her, det tror jeg, det skal nok komme til at gå rigtig godt. Et døgn mere sammen med Odin, og så er der forhåbentlig gepardunger på vej her i løbet af foråret.